her på Morsø Traktormuseum, det er en såkaldt motorplow. Det er en Allis Chalmers, og der kendes faktisk kun 7-8 stykker i hele verden. Og den her, det er den eneste uden for USA. Det var en svensker, som var emigreret til USA i 20'erne og fortrød i 30'erne og vendte tilbage. Og så havde han den med, og så har vi siden fundet den der dybt inde i de svenske skove. Og den er fra 1919, og sådan så traktor jo helt fra starten, inden man sådan endelig fandt ud af, hvordan en traktor i grunden skulle se ud. I 1917, der ham der, Henry Ford, han får konstrueret en traktor, og den ser ud som nummer 2 her. En Fordson med 2 store trækkende baghjul, 2 små styrende forhjul, og så motor, gearkasse og bagtøj boltet sammen. Og sådan skal en traktor se ud, og da den kom frem i 1917, så var det her motorplow-system, det var bare ydt sådan overnight. I afdelingen på de danske traktorer, der er mange, der ikke ved, at der har været produceret traktorer i Danmark, men det har det faktisk indtil flere gange. Og det er jo alt sammen i 50'erne, der efter krigen, hvor hele Europa skulle mekaniseres, og der skulle skaffes fødevarer i større mængder. Så der var også danskere, der forsøgte med at bygge traktorer. Vi har blandt andet en prototype her af en Garson, som er bygget i København. Og her har vi produktionsmodellen af den, og der er i alt kun lavet 37 af de her produktionsmodeller, og der eksisterer 6 den dag i dag, og den her det er så den ene af dem. Næste efter så er det Acam Saxon, og de her, de er jo produceret i Holbæk. Den grønne her Acam, det er også en prototype, den allerførste, der har været bygget. Og så har vi senere et produktionsmodel af Acam og en søster her, der hedder Saxon. De er samme fabrik, der har bygget dem. Det er jo bare en anden forhandlerorganisation, der havde Saxon. Heroppe der har vi så en Danhorse dieseludgave, og det er faktisk den eneste, der eksisterer på den vestlige halvkugle. Der blev produceret 102 stykker til Brasilien på en specialordre. De 100 blev sendt derover, og de 2 blev her. Og det her det er den ene af de 2 tilbageværende. Her har vi så Danhorse i standard udførelse med benzinmotoren, og den er jo også bygget op ved Skalborg Maskinfabrik, og den har jeg i øvrigt lige skrevet en hel bog om, så der kan man få alt at vide om Danhorse ved at købe bogen. Til slut har vi her bag os, der har vi en Buch Diesel, som også er en dansk produceret traktor. Den er lavet op i Kalundborg og på Sjælland, og der er bygget i alt ca. 10.000 Buch traktorer. Men i 1968, jamen der stoppede produktionen af Buch også, så i dag har vi ingen dansk produktion af traktorer.